dag skal vi tale om noget, jeg kan. Måske nogle af jer kan heller ikke. Lad os lige tænde og løse. Hej. Og i dag skal vi tale om der driller. Så jeg filmer noget. Ja, lad os... Nu skal vi tale om drillningen. Som alle ved, det er irriterende. Nu finder jeg en video. Så I kan se, alle ved, synes det er irriterende, at man i skole, der var sådan nogen, der bare lavede sjov. Så. Og nogen, der ikke engang var så gode. Og det er lidt sjov, som de heller ikke var særlig gode. Bullying. Ayo, Tabor, Steven Anders. Mislik. Men alle synes det er bullying er irriterende. I får den på engelsk. Det er irriterende. That is so dirty, Reese. So you do. Siger, det er irriterende. Bullies, de er bare så irriterende. Vi kan ikke finde noget, mand. Hvem synes, det er irriterende? Jeg kan bare snakke om det. Jeg kan også sætte kommentarer i alt med strå. Om I synes, der er rigtig stil. Om I synes, det er fint eller ej. Jeg laver en Roblox video snart.